Hej, jeg vil gerne fortælle lidt om den seneste udgave af Mizuno Nirvana. Det er den, der hedder 8. Og det er den, jeg selv har valgt at løbe i her i denne her sæson. Det er ikke nogen tilfældighed. Der er virkelig blevet lavet nogle fantastiske opdateringer på den nye 8'er, som jeg gerne vil fortælle lidt om. For det første, så har den rigtig, rigtig lækker komfort. Fra jeg kom i skoen, havde jeg en super god fornemmelse, så lidt hen af det sok-lignende følelse af, da jeg fik den på. En rigtig god stødeabsorbering og maksimal support får jeg i forhold til, at jeg er pronationsløber. Derudover går jeg ikke på kompromis med rullet hen over foden. Vi er stadigvæk i Mizunos primære teknologi omkring at få det her rigtig gode rull, altså affjedring, kickback i vores løb. Og det formår jeg så sandelig i de nye 8'er. Derudover ligger vi på de cirka 330-40 gram for en mængdetræningssko, hvilket jeg synes er rigtig, rigtig fornuftigt, at man formår at gøre den så let. Der er kommet AP Plus, det nye i mellemsålen her fra Mizuno i 2012-kollektionen. Deres nye mellemsål er blevet upgradet med AP Plus. Det fungerer rigtig, rigtig godt, så jeg føler bestemt, at jeg får den støtte og support, jeg har brug for i den nye 8'er. Designmæssigt synes jeg også, den gør det rigtig, rigtig fint. Overfladen er i det bløde mesh, så jeg har god plads til tæerne ude i forfoden og får et fint rulle der og undgår babler osv., fordi den er meget blød indvendig også. Så god ventilation, når vi kommer hen i sæsonen her. Så alt i alt en rigtig, rigtig lækker sko, hvis du har brug for moderat pronationsstøtte, så synes jeg, du skal prøve den nye Nirvana 8.